sidste æggejagt, og det her, det er det bedste æg af dem alle sammen. Der er tegnegrej, der er postkartusser, der er spraymaling, og selvfølgelig en lille lækker tegning, som jeg har lavet særligt til dig. Jeg gemmer ægget i en by, der hedder det der. Eller, vent, jeg tror, der er noget galt med bogstaverne. Det er en by, der ligger ved vandet. Og jeg er gået ned til stranden. Og jeg prøver at gemme mig, så der ikke er nogen af bilerne fra vejen, der ser mig. Okay. Ej, det passer perfekt. Okay, stop. Det er der jo ikke nogen, der finder det her. Okay, hvis I ikke har hentet det inden for 3 dage, så kommer jeg selv og tager det, fordi det er nogle fede ting. Farvel. God æggejagt alle sammen. Jeg håber, I kan finde det. Åh, det dufter dejligt af grillmad. Nå, vi ses.